Goddag, Dennis. Hvad så, gammel dig? Jeg råber og skriger af dig, det ved du. Der har vi jo Danmark med. Ja. Kom nu. Hvordan ser det ud med 2020? Goddag, Dennis. Hvad så, gammel dig? Godt at se dig, mand. Jo, tak. Det er langt, ja, kom det hen, er det. Hej. Du kender jo lidt menuen. Ja, proceduren. Ja. Styrke, så vi skal have dig varet, og ja, vi skal lave en koncentrationstest på dig også. Ja. Jamen, lige nu der er vi i København, hvor at, jeg skal ind og så til sådan en fysisk test. Og så skal mig og Morten til møde med Dato bagefter. Næsten som en plejer, ikke? Yes. Det er sindssygt vigtigt at være i god form, når man kører race. Og så er det en del af, at jeg er Team Danmark atlet, så det har jeg fået lavet de sidste 3 år, tror jeg det er. Man skal jo bare koncentrere sig, og så gøre sit allerbedste. Altså, så kan det jo ikke gå bedre. Og det er jo heller ikke en test for at finde ud af, om man kan blive racerkører eller ej. Altså, det er mere bare at få fundet ud af, hvad det er, altså, er gode ting ved ens krop. Og, altså, om man vedligeholder ens træning og får trænet ordentligt, eller det er noget, man skal lave om i ens træningsprogram og sådan noget. Hvordan føles det? Meget fint. Ja, kan du se noget herinde? Ja, da jeg fik dem der briller på, så var det ligesom at så være inde i altså sådan et rum eller sådan noget. Og så ligesom, man nok kan sige sådan en reaktionstavle, hvor man skal så nå ud og så slå efter tingene. Og så måle den så, hvor lang tid det tog fra man så det, og så, eller fra den lyste til, at man ramte den. Du holder bare hovedet, Malte, så længe, okay? Yes. Altså at træne nakkemusklerne, det er jo næsten det allervigtigste, at man kan holde ens hoved. Det hænger jo bare frit. Så der skal du kunne holde hovedet. Så det var det, han testede, hvor mange kilo jeg kunne holde med mit hoved. Jeg råber og skriger af dig, det ved du. Og op i fart igen. Kom nu. Der er mere i dig, mand. Der er mere i dig end det der. Kom så. Satan, mand. Er du done? Jeg har det sådan, at du kan ikke gøre det bedre, hvis du har gjort dit allerbedste. Og dit kondital ser ganske fint ud. Med reaktionshastighed, ja. Du får det, man kalder et index, et attention index, som man siger, på 2,71. Ja. Og det er very good attention index. Så det er rigtig, rigtig fint. Super. Velkommen. Tusind tak for det. Velkommen. Selv tak. Vi snakker ved. Det gør vi. Hej. Hej. Jamen, det gik meget fint, synes jeg. Det var godkendt. Det gik rigtig godt, men altid noget, der kan blive bedre. Men sådan er det vel med alting. Dato, det er Dansk Automobilsport Union, som er ligesom DBU inden for fodbold. Hej. Der har vi jo Danmarksmester. Jeg håber på, at vi får en god snak, og så at han kan hjælpe med nogle penge til 4 motorsport games, eller noget mere test i udlandet. Ja, men det er jo den tid på året, hvor vi begynder at og kigge fremad. Hvordan ser det ud med 2020? Jamen altså, der er dem der Arden, som der har formet Renault Team, de har haft skrevet til os. Ja. Om vi ikke kunne tænke os at komme ud og teste hos dem i formet Renault. Så er der en den 27. på Paul Ricard. En officiel Renault-test i slutningen af november på Paul Ricard. Ja. Men hvad så, hvis det nu går rigtig godt med den der test, så skal I bare finde 4-5 millioner. Der er cirka 14 dage til, vi skal køre løbet dernede. Og lige nu der mangler jeg omkring 45.000. Så jeg håber på, at han kan hjælpe med noget af det. Det er et rigtig godt resultat dernede. Det vil jo også gøre det attraktivt for andre teams. Ja. Men uanset hvad, så står vi med udfordringen, at der skulle findes væsentligt flere penge, end der skulle i den tid. Vi har bare ikke rigtig nogen penge i år. Vi må se, hvad vi kan skrave sammen til næste år. Ikke? Men, så jeg kan ikke sådan sige noget nu om, hvad vi kan. Vi har ikke flere penge. Altså, vi kan måske ikke give et lille rejsetilskud til Rom, men det er så det. Så nej, kassen er tom. Ja. Men altså, vi vil meget gerne spare med jer omkring, hvad I vælger at gøre. Det er jo selvfølgelig rigtig træls, at de ikke har kunne hjælpe med noget. Det var lidt det, vi havde håbet på. Det var Bo, som er sportschef for Dato, men der var ikke så meget, jeg kunne få nu her til det der 4 motorsport games og så test i efteråret. Men det er jo pisse træls, nu når man havde håbet på noget. Det lykkedes desværre ikke i dag. Nu skal vi ned og prøve det, og så skal jeg koncentrere mig om det der 4 motorsport games og så forhåbentlig gøre det rigtigt dernede og måske vinde. Og så må vi se, hvad der sker.